Dette er nogle billeder, der viser den lille mands kamp imod det multinationale selskab Chupa Chups fra Barcelona. Chupa Chups vil ikke betale for en indgået aftale på 140.000 euro. Dette var første gang, jeg var i Barcelona for cirka 10 år siden for at demonstrere. Man forsøgte at få 8 politibetjente til at jage mig væk, men heldigvis forgæves. Her er så min første bil klar til at tage afsted. Jeg har været flere gange ved den internationale slikmesse ISM i Køln for at demonstrere. Dette billede er foran Chupa Chups hovedkontor i Barcelona. Min bil vakte altid stor opmærksomhed, hvor jeg kom, her på Rådhuspladsen i Barcelona. Her foran en stor udstilling i Barcelona. Dette er 2 detektiver, som Chupa Chups pudsede på os i Barcelona. De fulgte os overalt i byen, selv ind i supermarkeder. Her er et par billeder fra Rådhuspladsen i Barcelona. Her er så min næste bil, hvor der blev øvet hærværk på. Var det kun drengestreger, eller var der andre, der ville sende mig en advarsel? Her er jeg i Holland med min bil, både i Amsterdam og hos Perfetti van Melle i Breda. Under et besøg på udstillingen i Køln 2006 blev jeg forsøgt anholdt for overfald på 2 detektiver. Chupa Chups havde pudset på mig, dog uden held. Under et senere besøg i Barcelona forsøgte en detektiv fra Chupa Chups at lave en falsk anmeldelse for et fingeret overfald. Blev også her frikendt af retten. De prøver alt for at stoppe mig. Det her er sådan en demonstration foran Perfetti van Melle i Milano. Her er et senere besøg på udstillingen i Køln. Der er foretaget demonstrationer mange steder. Her hos en forhandler af Chupa Chups og Mentos. I alt 6 gange har man forsøgt at få mig dømt ved retten, både i Barcelona, i København og senest i Sønderborg, både i 2011 og 2012. Alle steder frikendt med store omkostninger til Chupa Chups. Alene til mine advokater ca. 100.000. Dette viser, at man bruger alle midler, lige fra retssager til gangstermetoder til at lukke munden på mig. Store firmaer har ikke altid ret, bare fordi de har mange penge. Hjælp mig med at boykotte Chupa Chups og Mentos.